对。走。Godmorgen alle sammen. Godmorgen. Velkommen til en uges spændende kursus heroppe. Tak. Jeg kan ikke huske, hvor mange år vi har lavet. Vi har startet med at lave kurser i 12, så det er et år, det er 11 år siden, ikke? Så vi har holdt mange kurser også her, ikke? Men vi har et spændende program her. Det ser så godt ud. Ikke sandt? Yes. Jeg håber, I føler jer inspireret. Meget. Til at, og vi har sat mange forskellige foredragsholdere på i løbet af ugen. Gode foredragsholdere, nogen der har trænet i at sige noget. Vi har også taget nye ind. Vi træner jo nye foredragsholdere, ikke? Så det er lidt af alle slags, og sådan skal det jo være. Så der kan I, programmet ligger, vi har sat det på døren udvendigt. Det ligger deroppe bag, hvis I vil have et med på jeres værelse eller et eller andet, så ligger det her, ikke? Og så kan jeg sige, at vi var så heldige, at vi faktisk... Vi var så heldige, at vi, Bob og mig og alle dem, der skrev i bladet, vi blev fandme med at lave den nye verdenskultur. Fredag fik vi det, før vi pakkede bilen fredag og kørte. Johnny og mig hentede det ned på trykkeriet. Og så er vi så heldige, at vi fik det færdigt lige just in time. Det er meget godt. Og der er en masse artikler i. Den her gang har vi 48 sider. Vi har begrænset det, sidentallet. Vi tilpasser økonomien efter det, der er kommet ind. Så vi kører ned fra 72 sider til 48. Og det er 16-tabellen, når man er trykker. Det er 16x4, det er 48. Og det er det maksimale. Det er det billigste at trykke, fordi der er ikke noget papirspil. Og så har vi puttet mindre billeder i og mere tekst. Så det er... Ejner har været meget inde over med gode korrekturer til, hvor vi kunne smide noget ud. Så der kommer en masse, der er en masse vigtige artikler i den her gang. Også noget om, for eksempel kan jeg nævne sådan noget som, der ligger meget, meget på hjertet. Det er sådan noget med de reviderede værker og de ægte værker. Det er sådan set en meget vigtig skillen. Men det kommer vi til at tale om i løbet af ugen, tænker jeg. Og så vil jeg bare byde jer alle sammen rigtig godt velkommen, og siger velkommen til Jens til at sige noget. Tak. Til at starte dagen. Og et prægning, hvis jeg så vil. Tak. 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 I er velkommen til at komme med kommentarer til spørgsmål undervejs, men bare helt sådan, så det er det, vi taler om, ikke sådan, så vi og ryger ud af et andet sidespor. Men foredraget i dag, det hedder jo en rejse i mikrokosmos via Martinus symboler. Og de symboler, vi skal vise i dag, de findes i den her bog, der hedder Det evige verdensbillede, bog 5, som blev udgivet i 2012, altså efter Martinus overgang til åndelige plan. Og der synes jeg måske, det er lidt ærgerligt, at man bliver ved med at udgive billedet Martinus værk, efter han ikke er her mere. Fordi vi ved jo ikke, om han ville have godkendt den her udgivelse. Så jeg vil jo helt klart foretrukke, at man bare kaldte det efterladte symboler, der var udgivet efter hans død eller overgang til det åndelige plan. Sådan er det. Det er jo sådan, at Martinus han har sagt, at han ikke ønskede, at nogen skulle forklare hans symboler. Men de her symboler, de er omtalt ved en række kursusforedrag i 1955 og 62, og de blev optaget på bånd, og det er simpelthen disse båndopskrifter, der er nedskrevet, således at det altså er Martinus' egne forklaringer, der er til symbolerne. Sandsynligvis er de jo ikke lige så omfattende, som hvis han havde lavet skriftlige forklaringer, men jeg synes i allerhøjeste grad godt, at man kan bruge dem. Der er i hvert fald 20 symboler om mikrokosmos, og så er der et antal symboler om den vegetariske føde. Så alt i alt er vi oppe på 24 symboler, og da Martinus han har lavet 100 symboler i alt, så kommer vi faktisk igennem over en fjerdedel af Martinus' symboler i løbet af de næste par timer. Men jeg skal så sige, at det er måske de mest avancerede symboler, der de her de er, i forhold til at der for eksempel hovedsymboler og så videre. Ja, så ser vi virkelig gjort det. Men hvis vi nu starter med hovedsymbolet, så er det jo symbol nummer 11, det evige verdensbillede, det levende væsen 2, den evige guddom og de evige gudesøn.
Og jeg ved godt, at alle jo nok kender hovedforbundet, men altså de tre nederste riger her, det er jo i virkeligheden det, der er den almindelige anerkendte evolution. Altså vi har, jeg skal lige have det her lidt mere fristet ind i det. Så må det være sådan. Vi har her mineralride, altså salighedsride. Så har vi planteride, den røde farve. Og så har vi den orange farve, det er altså dyreriget, hvor vi jordmennesker befinder os. Og denne her ovale figur, den viser, at vi ligger inden for det her udviklingsområde. Og i modsætning til den almindelige evolutionsteori, så har Martinus jo selvfølgelig en teori om, at vi udvikler os videre, og det vi udvikler os videre imod, det er frem mod det rigtige menneskerige, og det er jo så her, vi får kosmisk bevidsthed. Og dermed så udvikler vi os ind i de åndelige verdener, i visdomsriget og den guddommelige verden. Men grunden til, at jeg starter her, det er i virkeligheden ikke for at gennemgå hovedsymbolet. Det er fordi, at disse riger, eller disse farver i rigerne, de symboliserer også grundenergierne. Og så, som det om lidt bliver meget tydeligt, så er grundenergierne vigtige at forstå i forhold til at forstå Martinus symboler om mikrokosmos. I salighedsriget eller mineralriget, der er den førende grundenergi og hukommelsesenergien, og den kender vi jo selvfølgelig alle sammen. Og i planteriget er den førende grundenergi, det er instinktenergien. Det er instinktenergien, der ligger bag ved alle automatiske funktioner i verdensalvet, altså når vi ikke skal tænke over, at vi trækker vejret, eller slår, at hjertet slår, så er det jo fordi, at det er instinktenergien, der har denne her funktion. Det er også sådan, hvis vi skal lære, for eksempel skal lære at spille jo-jo, så skal vi koncentrere os rigtig meget om det i starten. Men så efterhånden, som vi bliver helt exceptionelle til det, så kan vi stå og spille jo og tale med nogen og kigge et tredje sted hen. Og det er jo simpelthen fordi, at det er instinktenergien, der har overtaget funktionen, når vi er blevet rigtig gode til det. Så instinktenergien gør, at vi ikke behøver at gå rundt og tænke over alting hele tiden. Så den er ret genial, faktisk. Den næste energi, det er jo den orange farve, og det er jo så tyngdenergien. Tyngdenergien er verdensalvets ild. Det er den energi, der ligger bag ved had og krig og ufred. Altså den energi, der er førende her, hvor vi befinder os. Men tyngdenergien er ikke bare noget negativt. Tyngdenergien er også verdensalvets kraft. Så hvis de væsener heroppe ikke havde noget som helst tyngdenergi, så ville de ikke kunne manifestere noget som helst, fordi det er tyngdenergien, der står bag ved manifestationer. Og så har vi den gule farve, og det er jo så følelsesenergien i det rigtige menneskerige, og følelsesenergien, der ligger bag ved alle, det siger sig selv, alle følelsesmæssige udtryk. Men følelsesenergi er i virkeligheden verdensaltets kulde. Og det, Martinus beskriver, at hvis vi kan mærke følelsesenergien, så kan vi mærke det som en utrolig indre ro. Og det er jo fordi, at verdensaltets kulde, når vi kommer frem i udviklingen, så skal den jo i virkeligheden dæmme op for al aggressionen og hadet hernede. Når følelsesenergien kommer i overtal i forhold til tyngdenergien, så vil der ikke være alle disse eksplosioner og krig og ufred og aggressioner. Så har vi intelligensenergi, og det ved alle selvfølgelig også, hvad er. Og det forekommer i visdomsriget. Det er jo i visdomsriget, at alle skabelser i virkeligheden bliver udtalt. Altså vi tænker for eksempel, at Graham Bell har skabt telefonen, men det har han slet ikke. Den er skabt oppe i visdomsriget. Og intelligensenergien har været i en utrolig udvikling her på jordkloden, hvor vi har fået organiseret skolegang og så videre, og et uddannelsessystem, som er meget systematiseret. Og det har jo i virkeligheden sat en vældig skub i intelligensenergien. Og den sidste grundenergi, det er jo så intuitionsenergien. Og intuitionsenergien er den energi, der kan se meningen bag altid. Se meningen bag det fysiske verdensalt. Når vi er samlet her, så tænker jeg, at det er fordi, at vi alle sammen har så meget intuitionsenergi, så vi bliver interesseret i analyser, Martinus' analyser, der i høj grad beskriver lovene bag ved det fysiske verdensalt. En materialist vil jo slet ikke interessere sig for de her ting, men kun for den fysiske verden. Og det kan godt være, at vedkommende er meget, meget intelligent,
også mere intelligent end os. Men hvis vedkommende slet ikke har noget, nogen adgang til intuitionsenergien, så vil han kun interessere sig for den fysiske verden. Intuitionsenergien er jo også den energi, at når vi får kosmisk bevidsthed, så vil vi være i stand til at stille spørgsmål og få svaret umiddelbart. Så intuitionsenergien er verdensaltens højeste grundenergi. Og så gennemlever man jo det her forløb, man udvikler sig fra planteriget og så videre, og så udvikler man sig videre herfra ind i en ny spiral. Og når jeg har det her symbol med, så er det mest for, ligesom for at vise, hvor det er, de analyser, jeg har med, vi fortæller om, hvor i spiralkredsløbet de befinder sig. Vi har jo her D-spiralen, der er vores egen spiral, og så udvikler vi os gennem de forskellige riger i spiralkredsløbet, og så hvis jeg vil med følge det gøre, så udvikler vi os ind i E-spiralen, hvor vi bliver planeter, og dermed så bliver vi til solsystemer, og så bliver vi til Mælkevejen. Og før vi har været mennesker, der har vi været organerne inden i os, så har vi været vores celler, og så er der så her A-spiralen, og det undrer mig egentlig lidt, da jeg læste om det, fordi Martinus siger ikke noget, hvad det er for nogle, i den her symbolforklaring, hvad det er for nogle fysiske fænomener, der befinder sig i A-spiralen. Han kalder det stof, eller det mikroliv, vi kender som stof eller materie, det er jo sådan meget uspecifikt, kan man sige. Men hvis vi går til den fysiske videnskab, så efter cellerne, så kommer der måske molekyler, og så kommer der atomer. Og det er på atomniveauet, at de her analyser foregår. Og i den fysiske videnskab, man mener jo i den fysiske videnskab, at elementarpartiklerne, er den grundlæggende byggesten af det fysiske verdensalt. Det ved vi jo godt ikke er rigtigt, hvis vi ser til Martinus. Men det er jo sådan, den fysiske videnskab ser det. Det er protoner, elektroner, neuroner og atomer og alt det der Higgins-partiklen. Men det, som Martinus beskæftiger sig med her, det er atomet med atomkernen og elektronerne. Og det er på det niveau, de her analyser foregår på. Og så er der det første symbol nummer 45, menneskelæmmet som stjernesystem. Det er et utroligt flot symbol i øvrigt. Og det viser, det er, at det er et menneskelæmme, der er blevet forstørret op, så det er lige så stort som den aftenhimmel, vi kigger op på, når vi står og kigger op på stjerneklar aften. Og det vi ser hernede, det er jordkloden. Så vi kan se, hvor stort det her menneske er forstørret. Og det Martinus så siger, det er, at hvis vi forstørrer et menneske op på den her måde, så vil det fremtræde nøjagtigt, ligesom når vi kigger op på stjernehimlen, hvor vi ser, ja, han kalder det partikler og tomrum, ikke? Men altså, der vi består. Og vi er også et stjernesystem, hvis man forstørrer sig, og vi består af partikler og tomrum. Og pointen er her selvfølgelig, at det samme gør sig gældende i mikrokosmos. Hvis vi forstørrer mikrokosmos op, vi ser det jo som kød og blod, men hvis vi ser det nede fra mikrokosmos eller fra Martinus' kosmiske perspektiv, så er der nede i mikrokosmos er der også planeter og solsystemer og mikroarbejder. Så det er i virkeligheden kun, der er forskel på størrelsesforhold, men der er ikke forskel på princippet. Princippet er det samme. Verdensalt består af planeter og mælkeveje, eller det Martinus kalder partikler og tomrum. Og så er pointen jo, at her har vi en partikel, og hvis vi forstørrer den op også, så vil den også bestå af partikler og tomrum, og således i det uendelige. Og det betyder, siger Martinus, at i sidste instans findes kun tomrum. Det er jo sådan noget mærkeligt at sige. Men tomrummet er jo i virkeligheden ikke noget tomrum. Og altså, når Martinus han bruger sine begreber, så er det sådan, at han bruger det i forhold til vores sanser. Det er for vores sanser, det er et tomrum. I tomrummet befinder overbevidstheden sig. Og det samme er jo faktisk med begrebet absolut stillhed, det ved jeg godt, det kan man, det er nogen, der er uenige i, men der findes jo ikke absolut stillhed, det er absolut stillhed for vores sanser.
Så han bruger begreberne på en meget lidt speciel måde, synes jeg. Så er der nogen, der vil sige, at når jeg står og siger, at verdensalget består af partikler og tomrum, så har de læst i livets bog side op og side ned om X1 og X2 og X3. Og det er noget mærkeligt noget, så at det skulle være partikler og tomrum. Men i virkeligheden er det nøjagtigt det samme. Her er det velkendte symbol nummer 6, det levende væsen 1. Vi har X1 og X2 og X3. Og tomrummet det er X1 og X2. Og partiklerne det er X3. Så det er faktisk nøjagtigt den samme ting, nøjagtigt den samme analyser. Og det kan vi også se i de her to citater. Tomrummet er altså det absolutte kosmiske fase bag al sansning. Tomrummet er altså en evig kendsgerning. Tomrummet er ikke nogen illusion. Men alt, hvad der viser sig som noget andet end tomrum, er altså en illusion. Og så siger han, så du ser, kan jeg læse, at noget nummer et, det er X1. Martinus bruger mange forskellige begreber i livets bog til X1. Det er alt dominerende, eneste absolut eksisterende. Alt andet er bliver illusioner. Men illusionerne er en uundværlig faktor i levende væsens analyse. Det der ikke kan være noget levende væsen uden disse. Og nu skal vi ikke diskutere, hvad illusioner er. Men pointen er jo, at det er jo det Martinus siger, det er det eneste, der eksisterer, det er X1 og X2. Men X1 og X2 er nødt til at skabe et eller andet for at kunne opleve noget. Så hvis X1 og X2 ikke foretog en skabelse, så vil der heller ikke være noget for X1 og X2 at opleve, og så vil der ikke være noget at lide. Det kan godt være, det er illusioner, men det er en uundværlig del af livet. Og den har vi været. Og så kommer det næste symbol. Det er symbol nummer 46, menneskets atomverden og grundenergi. Nu kan vi se, hvorfor det er så vigtigt med disse grundenergier. Det er nøjagtigt det samme symbol som nummer 45, men nu er grundenergierne bare tegnet. Og det vi ser, det er, at ikke overraskende, så befinder intelligensenergien sig oppe i hovedområdet, fordi det er der, vi tænker. Og følelsesenergien befinder sig i hjerte- og lungeområdet og i blodomløbet. Og tyngdenergien befinder sig i mave-tarm-området. Det er jo mave-tarm-området, der er den dræbende del af os. Når vi spiser et eller andet, så vil der jo være nogle mikroindivider i det, som vi ikke kan bruge som ernæring. Og det er jo så mavens opgave at slå disse mikroindivider ihjel. Og så er intuitionsenergien befinder sig jo så i det seksuelle område. I seksuelle område er også den højeste ild. Og så er de to grundenergier, de ikke tager helt nøjagtigt ind her, men det kommer der nogle andre symboler med. Men her ser det ud som om, at hukommelsesenergien befinder sig i knæområdet, men hukommelsesenergien er jo, symboliserer jo, eller er jo mineraliteten i os, så hukommelsesenergien befinder sig i skeletområdet. Ja. Og endelig så ser det ud som om, at instinktenergien befinder sig i fødderne og på anklerne, men instinktenergien befinder sig i kødet og muskulaturen. Og så er der jo nogen, der vil sige, at der mangler en grundenergi, moderenergien, men det er jo fordi, at moderenergien ikke er fysisk. Det er jo i virkeligheden fordi, at X1 og X2, eller tomrummet, befinder sig slet ikke på det fysiske plan, og derfor er moderenergien ikke, befinder sig ikke i alene. I virkeligheden er det jo sådan, at lige nu befinder vi os heller ikke på det fysiske plan. Vi oplever alt det, vi oplever lige nu, det oplever vi fra det åndelige plan, fordi det er der, X1 og X2 befinder sig. Og det er også derfor, vi ikke kan dø, fordi hvis der faldt en atombombe lige nu, så er vi her slet ikke. Det er kun vores redskaber, der er. Så det er meget smart skruet sammen. Men nu har jeg bare lyst til at have en lille ekskurs, fordi jeg ved ikke, om jeg har set de der hjerneskanninger, altså, hvor man kan se, når folk foretager en bestemt handling, så kan man se, hvordan hjernen arbejder med den handling. Det er jo på den måde, at man, en af de grunde til, at man har fundet ud af, hvor sproget sidder, og hukommelsen sidder, og indlæringen sidder i hjernen. Ikke? Men de må jo have det problem, at de kan jo ikke finde hjertet. Altså, de kan finde alle mulige funktioner, men de kan jo ikke finde vores jeg nogen steder.
Så det prøvede jeg så på at undersøge en lille smule. Der var faktisk nogle forskere i Aarhus, sammen med et universitet i Washington, tror jeg, at der prøvede på, at de kan jo ikke undersøge det, men de kom selvfølgelig frem med en initiativ. Og det de mente, der er jo ikke nogen måde, de kan jo ikke finde det på en scanning. Og det er jo absurd i virkeligheden, ikke? At de kan finde alle mulige funktioner, men hvor er det menneskets jeg egentlig? Men det de så tænkte, det var, at hjernebanerne mellem de forskellige hjernedele, at det var der, jeget sad. Så jeget var sådan en samling informationskanaler i virkeligheden, ikke? Hvad? Jamen, det var en god idé. Det skal jo være et sted. Ja, det skal det jo. De skal jo sige, hvor det er. Ja, ja, selvfølgelig. De ved det jo. Ja, ja. Jeg møder mig med nogle af de der fyre, der har forsket det, så vil jeg prøve at spørge dem, hvad de egentlig tænker om det. For de kan jo ikke finde mig. De kan jo ikke finde jer. Ja? Ja, en liberal katolsk præst, jeg kender, han fortalte, at det fandtes i det femte hjertekammer. Nå? Fire. Han sagde, at det er også etærisk. Altså, så det, han kaldte det så det femte hjertekammer. Okay. Som ikke bare var fysisk på den måde. Men det var der, det var. Nå. Ja, ja. Vil jeg så fortælle? Ja, ja, selvfølgelig. Ja, det er jo virkelig et problem, ikke? Og de er virkelig dygtige til de her scanninger og finde ud af, hvordan hjernen fungerer. Men det her, det må jo være en gåde for dem. Det er det også. Ja. Så kommer vi til de næste to symboler. Symbol nummer 47, den sunde menneskeorganisme. Herover. Og der kan vi se, der er instinktenergien er tegnet mere korrekt ind. Instinktenergien befinder sig altså i kødet og muskulaturen. Og hukommelsesenergi befinder sig i skelettet. Og så ser vi igen, at følelsesenergien befinder sig i hjerte-lungeområdet og blodomløbet. Og tyngdenergien befinder sig i mavetarmsystemet. Og så kommer der en første idé om, hvad det er, der går galt, når vi bliver syge. Det er så symbol nummer 48, sygdom i menneskeorganismen. Og det vi ser, det er, at der er kommet fremmede grundenergier ind i de andre grundenergiområder. Vi kan se, at der er kommet intelligensenergi ind i instinktområdet. Vi kan se, at der er kommet tyngdenergi ind i følelsesområdet. Der er kommet følelsesenergi ind i tyngdeområdet. Og der er kommet tyngdenergi ind i skelettområdet. Og det er det, der skaber sygdom, det er, når disse grundenergier forvilder sig andre steder hen. Og så skal jeg sige, at Martinus siger, at så syg som det fremgår det her symbol, så syg kan man ikke være, fordi så vil man dø. Men altså, det er jo bare et symbol, der skal illustrere forvildede grundenergier. Og så har vi her symbol nummer 49, mikrokosmisk stjernesystem, organisk atomverden. Det er jo helt pointen fra symbol nummer 45, det der menneskelegeme over jordkloden. Det er, at når vi ser det nede fra mikrokosmos, så vil det ligne partikler og tomrum. Det vil ligne solsystemer eller mælkeveje. Dernede der vil det også for i mikroverden vil det fremtræde som planeter. Og det, der særligt er vigtigt her, det er atomet heroppe og de to elektroner. Og så lærte jeg oppe i Randers, at det her det hedder atomkernen, og det her det hedder de to elektroner, og tilsammen udgør de atomet. Men Martinus bruger altså betegnelsen atomet om atomkernen, og det er jo ligegyldigt det her. Men altså, den korrekte fysiske betegnelse her på jordkloden vil være, at det er atomkernen, og det er elektronerne, og samlet er de atomer. Og det er det, der er vigtigt i den her sammenhæng. De andre, de er bare med for at symbolisere princippet med, at det er en stjernehimmel også nede i mikrokosmos. Og så gik jeg ind på Københavns Universitets hjemmeside, og så fandt jeg den her figur, og det er selvfølgelig også en atomkerne og elektronerne. Og derinde var den så at sige levende, der kørte de her atomer rundt om atomkernen, det kunne jeg ikke få med over. Men der skal ikke meget fantasi til at forestille sig, at det her det lige så godt kunne være en fremstilling af solsystemet, hvor planeterne går i baner rundt om solen. Så nede i mikrokosmos er det nøjagtigt de samme principper, som det er oppe i makrokosmos.
så er der de her seks grundenergiuniverser. Nu bliver det måske tydeligt, hvorfor de her symboler ikke er så avancerede. der er et symbol for hvert grundenergiunivers. Og det der igen er vigtigt at hæfte sig ved det her, der har vi en stenuniverset. Det er jo atomkernen heroppe, og de to elektroner, der tilsammen udgør atomer. Og det samme gør sig gældende i tyngdeuniverset, altså med tarmsystemet, i følelsesuniverset, der altså er vores lunger og hjerte, og i intelligensuniverset, der er vores hoved, og i intuitionsuniverset, der er vores kønsdele, og til sidst hukommelsesuniverset, der altså er mineraliteten i os, nemlig skelettet. Og her så får vi så endnu et eksempel på, hvad der sker, når vi bliver syge. Symbol nummer 58, atomforgiftning. Det vi ser, det er, det er jo et følelsesunivers. Det vi ser, det er, at der er kommet orange farve ind, det vil sige, at der er kommet tyngd energi ind i følelsesuniverset. Det Martinus konkret siger i forbindelse med det her symbol, det er, at det skaber blodforgiftning. Og han siger, at det her, det er et menneske, der er blevet hissigt. Og så kommer de her symboler. Det her så i virkeligheden, jeg synes i virkeligheden, det her de er de bedste forklaringer af, hvad der sker. De ser så lidt, måske lidt mere indviklet ud, men det er i virkeligheden de mest nøjagtige forklaringer af, hvad der sker. Vi ser heroppe vores atomkerne. Du kan bruge din pegefinger. Men jeg kan bedre ikke bruge den. Er det fordi, jeg står for? Nej, men jeg kan bruge den. Det er jeg ikke. Hej. Hej, Molly. Jeg skal ja. Jeg tror, jeg vil bruge fingeren. Så føler jeg, at jeg kommer tættere på. Det er også sindssygt. Hvis de generer jer, så kan jeg godt gøre det. Det heroppe, det er elektronkernen. Det her, det er de to elektroner. Det vi ser, det er, at det her scenarie, det foregår i mavetarmområdet. Det er den orange farve, det symboliserer, det er jo så tyngd energi. Så er der nogle farver herude, der er de andre grundenergier farver. Og det skal i virkeligheden blot symbolisere, at det samme gør sig gældende i de andre grundenergier. Altså. Og så det, der er anderledes ved de her symbol, det er, at Martinus har tegnet det ind, der er i tomrummet. Og det er måske også derfor, det ser anderledes ud. I virkeligheden så det, der er her, det er bevidstheden. Og det er jo symboliseret ved de kendte grundenergifarver. Vi har instinktet her, vi har intelligensen, og vi har det gule, der har vi følelsen. Og så siger Martinus også, at intuitionen og hukommelsesenergien er aftegnet. Det kan jeg bare ikke helt få til at stemme med den her farve, men det er i hvert fald det, han siger. Det er sådan med atomkernen, at den fungerer som en akkumulator for vores brug af grundenergier. Det betyder, at hvis vi anvender rigtig meget tyngdenergi, så er det atomkernen, der skal opsummere eller opsamle den tyngdenergi. Og atomkernen er nødt til at skille sig af med den her tyngdenergi på en eller anden måde. Og det atomkernen gør, det er, at den sender tyngdenergi ned mod de to elektroner i de baner her. Og det der kan ske, det er, hvis atomkernen sender for lidt tyngdenergi ned mod elektronerne, så vil elektronerne uddø. Og det næste eksempel, det viser så, hvis man sender for meget tyngdenergi derned. Men her er alting i balance. Atomkernen sender nøjagtigt den mængde tyngdenergi ned til de to elektroner, sådan så at hele systemet er i balance. Og så har vi det næste symbol, symbol nummer 57, der hedder elektronsprængning i menneskets atomverden. Og hvis vi nu forestiller os to mænd, der kommer ind på parkeringspladsen i Bilka i en lørdag formiddag, der er kun én plads tilbage, og de kommer i deres fine biler og kører begge to ind foran den der parkeringsplads, så de blokerer hinanden. Og så stiger vi ud af bilen, og så begynder det at skille hinanden ud.
Og det virker selvfølgelig måske udefra sådan lidt ude af proportioner, eller umodent, eller whatever, men det virkelige problem, det kommer til at foregå nede i mikrokosmos. Fordi de genererer alt for meget tynd energi, når de står og skiller hinanden ud. Og atomkernen skal opsummere den tynd energi, de står og sender i hovedet på hinanden. Og som sagt, så skal atomkernen af med denne her for meget tyngd energi, og derfor så sætter den store mængder tyngd energi ned mod elektronerne. Det kan godt se, at der kommer langt mere tyngd energi her, end der gør herover. Og det kan elektronerne ikke tåle. Så det, der sker her, det er, at de støder sammen og eksploderer. Så der opstår planeteksplosioner og verdensbrande i mikrokosmos, ligesom hvis to planeter oppe i verdensrummet støtter sig. Den anden, er I med? Ja. Ja. Det er rigtig godt, fordi det er virkelig essentielt i det her, for der kommer masser af symboler med det her efterfølgende. Det andet, der kan ske, det er, at elektronerne bliver slynget fra hinanden, og det er i virkeligheden det, at de kommende symboler skal vise, eller viser. Det, Martinus Mees beskriver, det er, at de her elektroner bliver slynget fra hinanden. Det er faktisk det eneste sted, hvor han viser, at de støder sammen. Men hvis de bliver slynget fra hinanden, så ender de jo ude i de andre grundenergiområder og skaber forgiftning i de andre grundenergiområder. Og den nærmeste grundenergi her er jo så instinktenergien, men det kunne også være i et af de andre grundenergier. Og så antager Martinus jo, at det kan give mavesygdom, fordi sprængningerne foregår inde i en mavetarmområde. Og så siger han, at det vil også påvirke bevidstheden. Og det vi ser her, det er de her røde pletter med sorte rande rundt om. Og det i Martinus symbolverden, der symboliserer altid en degeneration eller en undergang. Så det vi ser her, det er, at følelsesområdet bliver påvirket, bevidstheden bliver påvirket, fordi at når man får en mavesygdom, så vil det jo også påvirke en rent psykisk. Ja. Så hvis vi skulle samle det, så ud fra symbol nummer 56 og 57, der må vrede hissighed forårsage, at elektronerne støder sammen, altså der opstår sygdom inden for det grundenergiområde, hvor problemet opstår, eller elektronerne går fra hinanden, og det skaber så atomforgiftning i de andre grundenergiområder. Og det påvirker ligeledes bevidstheden, de øvrige bevidsthedsområder kommer i uorden. Altså i virkeligheden vil det her være et godt sted at holde pausen, fordi nu går vi over til... Skal vi holde 10 minutter? Mm-hmm. Ja. God idé. Lad os gøre det.